Det kan godt være. Får vi se, om der er de der ekstra laterals heroppe, som Vildes nævnte. Ja. Den er også bare flot freestyle med den farve, synes jeg. Helt vildt. Den er helt klart bedre for os. Ja. Ikke meget, men den er bedre. Ja, tvivl. Okay. Jeg synes godt, man kan mærke lidt mere skub ind i elementerne her. Ja, jeg synes, at pacingen er specielt god her. Er hvad ikke specielt god? Pacing. Altså... Nå. Ja, pacing. Ej, der er et underligt flow. Ja. Det generer ikke mig så meget dog. Er du klar på? Ja, mega. Yeah! Men jeg skulle have taget front, jo. Nej. Det går ikke. Sidste gang vi prøver det her. Nej, det tror jeg heller ikke. Nyt bread, nyt bread, nyt bread, nyt bread. Okay, nogle skriveballoner. Det er toner, kun hunden kan høre det der. Ja, det er det godt nok.